langsomt til at skifte. Bruger I de der pedaler, eller hvad? Så giver man over. Nu springer vandet over mig. Det er fordi han starter. Det er vildt, ikke det? Det er fedt. Jeg ved, du skal gå den rigtige vej ind i kaj, der, så kommer du til at kan sådan få den tårn. Og den måde, den accelererer på. Jeg synes, det er fedt. Ja. Du vælger bare selv sige, hvis du Michael. Står de helt opgivet og... Det gider ikke. Jo, han rykker lige på grøn, så her. Gør han det? Ja, lige da vi gjorde den. Nå ja, hvis de der dæk, de stadigvæk er færdige, eller holder noget, vi er færdige, så kan det godt være, vi skal ind og falde dem. Hvad? Hvad vil du prøve nu, ja? Om jeg vil? Ja. Det jeg skal da. Ja, ikke det? Jo. Jeg skal helt tisse, så nervøs er jeg. Sejt. Nice. Nissel to the shizzle. Hvor kæft, det var varmt, det der. Ny tur, ny fornøjelse. Billetter købes over i det store hus over bagved. Den ligger om bagved. Kasper, det startede med sådan en lille opdateringspis. Opdateringspis? Nå, han er ikke en enkelt, så jeg vidste ikke, at han er med på det.